Nej, okay. Så må jeg vente. Nej, Okay, den er god for dig. Det vil jeg så sige. Det er rimelig rigtigt. Det der angreb er så broken. Det er mere broken end mere broken end næsten. Det der angreb, der rammer mig, er freaking forholdsmæssigt over de der broken. Kom her ned til os. Jeg vil ikke lege med dig. Up smash. Jeg skal altså være med til at komme over. Det er bare forholdsmæssigt. Nej, Morten! What is cloud called in Danish? Sky? Sky? Yeah. We call it Morten. Yeah. Point? Oh. Combo breaker! Oh, shy guy! Oh, shy guy! Kan du svine? Det er shy guy. Combo! Okay. Ja. Nej. Super taktikker, altså. Ja, det er faktisk ret, han mutter hurtigt, jeg finder. Jamen, kan det være, det tror jeg ikke. Jeg tror bare ikke, nej. F-smash er også hurtigt for fingersiden. Åh. Har ret, det er kun ha! Nej! Ha! Ah, piss. You must stop. No. Yes. Ha! No! Okay, again. Ha! Rest! No, rest. I won't rest. I promise. But I sure will come. Yeah, it's like red. I spotted. I'll go forward with you. Nej! Mind games. Super mind games. Kom nu med Tyr. Åh, det er pisse sjovt. Har backflip. Pisse. Det er jo kan komme. Okay. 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 Hvad er det? Hvad? Hvad er
He's coming soon. Not coming. And they want to attend the ball like Edge gun to your scan. Go from. Ah!